Okay, så vi har før i tiden prøvet at lave nogle... prøve at komme i kontakt med nogle andre. Hvor telefonmålet siger, der er en, men vi kan ikke få nogen kontakt med den. Så det vil vi prøve nu. Først af alt kan jeg godt undskylde, fordi at vi har lavet meget støj hernede og sådan noget. Du må have respekt for, at jeg er lidt bange og så videre. Hvis jeg jo kan høre mig, skal jeg sætte tegn. Var det dig? Vi er her virkelig ikke for at gøre noget. Vi vil holde helt stille. Vi vil ikke fortælle til noget. Hvis du hører, skal jeg sætte tegn. Kan du give os et tegn? Vi vil sætte rigtig stor pris på, hvis det er, at du gør at kommunikere med os. Så du vil ikke så et tegn. Vi gør der virkelig ikke noget, det lover vi. Hey, du er her. Du er rød detektiv. Vi kan se, du er her. Kan du give os et tegn? Kan du give os et tegn? Nej, der er sådan, at fik generatoren til at lyve. Shit!